Hej, jeg hedder Kenneth Stenil Nielsen. Jeg har spillet fodbold i Danmark på topplan i OB, AC Horsens og Sønderjyske. Og den dag i dag, der spiller jeg i Frem Larvik fodbold. Og vi er nu i gang med det her store projekt Beat Bayern om at blive verdens største fodboldklub. Og jeg ønsker, at alle danskere, som ser det her, de kan bidrage til, at vi kan beat Bayern.